Det er mit festrum, hvor man kan feste og have det sjovt og feste og det her, det er som et fængsel, hvor man kan sidde i spjæld, hvis man har gjort noget artigt. Og det var bare det, jeg ville vise jer. Tak for i dag, og husk at se alle de andre videoer, vi lægger på her på kanalen. Hej hej!